nu vi lige at snakker om IV's udviklinger, så kan vi lige fyre dem frem på skærmen her, så I kan se dem alle sammen på en gang. Så nu har vi nemlig dem alle sammen ude. Så kører vi bare med excellent led af. Tre udkast den her gang. I Pokémon, i Pokédexen, i Veltal. Den er altså nice. Jeg kan rigtig godt lide den. Rød og sort, det er en god farvekombination. Så hvis I kender mig, så ved I, at jeg godt kan lide rød. Og rød og sort, det er altså bare lidt badass. Prøv lige, du har ikke spillet engang. Hvad sker der? Hvad sker der med alle de Pokéstops? Det er jo helt sindssygt. Shadow Mewtwo. Hvor er det vildt. 100% lucky, best buddy, maxet, taget hele vejen. Bedste Pokémon i min Pokédex. 4512 CP. Jeg kan lige overleve Frenzy Plant. Kan jeg få en Ice Beam af? Bruger han et skjold? Bruger han ikke et skjold? Bang, han bruger ikke et skjold. Yes, hvor er det vigtigt. Hej med jer. Anden halvdel af Luminous Legends Y, så altså den sidste halvdel af den sidste halvdel af eventet, er kommet nu. Og vi har fået Shiny Stixagoon, og vi har fået Sylveon udgivet i Pokémon Go. Det er mega, mega nice. Men det var vist meget godt, jeg optog en lille smule til raid-aften her med Ivelto, fordi at der er ikke så sørens meget at snakke om i eventet her. Så det havde været en meget, meget kort video, hvis ikke jeg havde været ude og optage bare en lille bit smule. Men ellers, så vi har fået en masse opgaver, som jeg viser lige om et øjeblik. Vi har fået 3 gange fangst XP, fordi vi gennemførte vores Team Go Rocket Challenge. Og der er kommet en masse Eevee-udviklinger og Eevee-spawns over det hele, og æg og sådan nogle ting. I kan se her, hvad for nogle Pokémon, der kommer fra Sykemeres æg lige nu. Så ikke sådan udbørt de mest spændende, mindre at de savner noget XL Candy til f.eks. Eevee eller Togepi. Eller Sudowoodo selvfølgelig. Og så i det vilde er der en hel masse fint type Pokémon, et par mørke type Pokémon, og så lige begyndt med noget Eevee nu selvfølgelig, fordi vi skal have nogle Eevees. Det sætter jeg faktisk okay pris på, for jeg mangler stadig en masse XL Candy til at kunne køre min Umbreon helt op, så den er klar til Ultra League. Så ja, Sylveon kan I lave ved at navngive en Eevee Kira. Eller på den besværlige måde, kan man sige, hvilket er at få fat i 70 body hjerter. Det vil sige, når I har den som body, så kan I gå ind på den, og så kan I se de der opgaver som gå med den, kæle den, tage billeder af den, spil med den osv. Dem skal I lave 70 af i alt. Og det er jo alligevel ret meget. Så udbart den sådan, mest besværlige Eevee-udvikling, men det er selvfølgelig også den sidste og den nyeste. Og den er også blevet udgivet med Shiny selvfølgelig, fordi vi har Shiny Eevee, så de bliver nødt til at udgive det med det samme. Rigtig fed Shiny i øvrigt. Og husk lige, at de der navnetricks, de kun virker én gang, så bagefter, så skal I gøre det på den besværlige måde. Så I skal lige være ret sikre på, hvad for en Sylveon I laver. Jeg tror i første omgang bare, at jeg venter en lille smule. Jeg har bestemt ikke travlt med at få lavet en Sylveon lige nu her. Og så tænker jeg, nu vi lige at snakker om IV's udviklinger, så kan vi lige fyre dem frem på skærmen her, så I kan se dem alle sammen på én gang. Så nu har vi nemlig dem alle sammen ude. Så I kan selvfølgelig se. Her står der for eksempel, der står ikke noget, her er der billedet af en Esbjørn, hernede står der Esbjørn. Og så står der navnetrækket, der. Det I kan bruge for at navngive en Eevee, og så kan I første gang få lavet en Esbjørn for eksempel. Men jeg tror efterhånden, I alle sammen har brugt Sakura til at lave en Esbjørn. Så der står også nedenunder, hvad man skal gøre for at lave en Esbjørn. Når du har brugt navnetrækket, der står, at du skal have en Eevee som din body. Du skal gå med den i 10 km og udvikle den i løbet af dagen. Så ja, der er lige en lynhurtig runde på dem alle sammen. Det er de tre første, dem kender I. Vaporeon, Jolteon og Flareon. Der kan I navngive en, hvad hedder det, Eevee til Rainer, Sparky eller Pyro. Og så får I med garanti en af de tre første Eevee-udviklinger fra generation 1. Ellers så de tre er rent faktisk tilfældige, så der er det bare et spørgsmål om at udvikle en og se, hvad der sker. Se, hvad for en af de tre du får. Sylveon har vi snakket om, Esbjørn har vi lige snakket om. Umbreon, der er navnetrækket Tamau, eller at du også har den som body, går med den 10 km, men udvikler den om natten i stedet for. Yes, det er Tamau, det er Umbreon. Skal passe på, at jeg ikke får sagt navnetrækket i stedet for navnet på Pokémon. Så har vi de to ellers før i dag nyeste Pokémon, som er Leafeon og Glaceon. Som Leafeon kan du bruge Linear, eller Glaceon kan du bruge Rare. Rare, hvordan du skal udtale det, meget kort. Ellers så skal du bruge nogle af de nye luremoduler. Så et mossy luremodul, det vil sige et græsmodul til Leafeon, giver rigtig god mening. Eller et glacial luremodul til Glaceon, giver også rigtig, rigtig god mening. Sådan et frostmodul, og så får du den. Så Sylveon, som vi har fået udgivet nu, er lidt ligesom de fleste andre EU-udviklinger.
ganske fornuftig til raids, men ikke blandt toppen. Men selvfølgelig er den sjov, selvfølgelig er den fed, og den kan sagtens bruges. Det kan alle andre Eevee-udviklinger også. De er bare en lille smule for tanky og en lille smule for lavere attack til at rigtig at være i toppen. Men selvfølgelig kan man da bruge dem. Den eneste Eevee-udvikling, der sådan rigtig er i toppen i dens type, det er faktisk Glaceon, der er rigtig, rigtig god stadig istype angriber. Selvfølgelig nu efterhånden begynder at blive overgået af nogle istyper og nogle Shadow-istyper. Gav videre, om vi på et tidspunkt får en Shadow Eevee, og så kan lave Shadow Eevee-udviklinger. Fordi det vil lave en lille smule om på gamet, og måske gøre, at Eevee-udviklinger kan blive en anelse mere spændende. Nå, det var Eevee-udviklinger. Så har vi nogle opgaver, og du kan få 3 hjerter med din body, det giver en Eevee. 5 hjerter med din body, det giver en Clefable, hvad vil jeg sige, en Clefairy. Purify 3 Shadow Pokémon, så får du en Espeon. Defeat 2 Go Rockets, Go Team Rockets, så får du en Umbreon. Tag et billede af en fetish Pokémon, Eevee, vind et raid, hvad hedder det, Galarian 6 Sekund. Og du får en Puffin, simpelthen, ved at lave de her scanningsopgaver lige pt. Og helt klart Eevees og Galarian 6 Sekund, som I skal gå efter i den her lille tid frem til udgangen af måneden, kan se, 31. maj. Så har vi nogle raid bosser. De fleste af dem kender I forvejen, men tier 3 bosser er simpelthen bare lavet om til Eevee-udviklinger hele vejen. Så hvis I har en boss, I lige skal solo, I skal brænde dagligt pas af, så gå efter en Espeon, ærligt talt. Umiddelbart den mest brugbare af Eevee-udviklingerne. Men mindre I virkelig krydser fingre, håber på den der 100% Umbreon, som I måske kan få noget Excel-kende til at fyre op i Ultra League. Så ja, det var forholdsvis hurtigt igennem nyhederne, eller 6 minutter, hold op Jesper, det var lige lang tid om. Nå, jeg skulle gøre det hurtigt, det skulle jeg åbenbart ikke. Vi har fået detaljerne på Ghibli Community Day. Vi kendte godt datoen i forvejen, som var søndag den 6. juni. Vi har nu fået at vide, at den lærer Earth Power, som er et lidt billigere jordangreb, skader også knap så meget som Earthquake, men rimelig godt til Gabite i PvP specifikt. Fordi du så rent faktisk har et angreb, du kan bait med, som skader lidt mere end Sandtomb. Så jeg kan forestille mig, at de fleste kører Earth Power Outrage i PvP nu med en Garchomp. Og vi får 3 gange fangst XP. Og jeg skal nok gå mere i detaljer i det her event og den her community dag. Du kommer en lille smule tættere på. Kig på en masse CP's 100% og hvor gode de er i PvP. Også nogle af de lavere ligaer. Jeg skulle have taget billedet fra LeagueDog i stedet for, det var sjovere. Men okay, det blev så teksten i stedet for. Men alligevel, jeg laver en guide, når vi kommer her tættere på. Men lad os slutte videoen af med lige at tage en lille bid af noget Evelso Raid Aften. Hej med jer, og velkommen til Evelso Raid Aften. Evelso er en mørke og flyvetype Pokémon, legendarisk Raid Boss. Og ikke sådan super heldig med sin type, fordi den er svag over for alt det, som flyvetyperne er svag over for. Is, sten og stød. Og så er den også svag over for fe-type Pokémon, men det har vi ikke så super mange af. Så sten, stød, is er det, vi bruger imod Eveltoad her. Så jeg skal udtale som dobbelt E i stedet for et Y. Ellers ville på engelsk ville dit Y hedde Y, og så ville det hedde Y-Veltal. Og så det ville være meget forvirrende at snakke om, hvis du lige pludselig har hvorfor med i navnet. Så hvorfor Veltal? Det var lidt smule fjollet. Men ja, den har okay angreb faktisk, som mørketype angriber. Den har adgang til Snarl og Dark Pulse. Som flyvetype angriber, der mangler den lidt et flyvetype hurtigt angreb, men den har Hurricane, som gør, den så selv også godt kan bruges som flyvetype angriber. Men vi mangler lidt et hurtigt flyvetype angreb. Men til videre, rimelig okay som mørketype angriber. Darkrai menes, jeg har en lille smule højere attack end i Veltal, men de ligger forholdsvis tæt i raidskade, når det kommer til mørketype angriber. Og dem har vi ikke sådan super mange rigtig stærke af. Vi har jo selvfølgelig Tyranitar, som er ret cool. Men den har også nogle svagheder. Tyranitar for søren, den har mange svagheder, så den kan godt være lidt smule tricky. Så flyve mørke er en rimelig god blanding. Og så Darkrai selvfølgelig, der er den rå mørketype. Så det kan godt betale sig og lege en lille smule med Eveltal, for at tage et par stykker, mens at de stadig er her i maj måned. Den er forholdsvis nem at tage, sådan, faktisk samme stat som Xerneas. Så en 2-3-4 stykker, hvis man er sådan rimelig hardcore, eller så en 5-6-7 stykker, så skulle den være ret sikker at tage som et raid. Jeg mener, det var det 21-60
eller 27, det kan ikke være 21.60, kan det? 27.01, er det virkelig 21.60, eller så meget forskel på 20.25? Der var et eller andet, der sluttede med 60 i hvert fald. Hvis ikke den er weather boosted, det får vi sikkert at vide nu her. Jo, det var 21.60, og så hvis den er weather boosted, så 27.01. Så lad os se, om ikke vi kan fange en eventol. I 21.06, så er altså 54 CP fra at være 100%, så den er ikke specielt god, den her. Men det er fint nok lige sidde og lære at kaste en lille smule, så jeg kan lave kastet samme som jeg sidder sådan lidt på skrå. Jeg kan godt bedre lige at have hånden hernede, så man vil se, om det kan lade sig gøre, eller om jeg skal ud og sidde på en ordentlig måde for at lave en ordentlig kast. Fordi at det er en flyvende Pokémon, der gør det nogle gange lidt sværere at lave gode kast på dem. Så hvordan det går med den her. Det virker til at være forholdsvis fornuftigt, det her. Jeg skal bare kaste en lille smule lavere. Og så er kastet ved at være der. Jeg tror måske også lige at gøre sikken en smule mindre. Det omkring tror jeg passer meget. Og den flyver også op i toppen, kan jeg se. Okay, så kan godt være, at jeg skal kaste lidt højt. Hvis den angriber det op. Det prøver vi lige en gang. Okay, så kastet så for lavt selvfølgelig. Okay. Eviltor. Enten i bunden eller i toppen. Her, og ikke så højt som før. Excellent. Nice. Nu må du gerne blive på holden. I. Jo. Nej, så nemt skulle det altså ikke være. Så Pineapple Berry. Åh, den angriber rimelig meget. Det var dejligt. Bum. Excellent. I. Nå. Kom igen i Veltal. Ja tak. Bum. Så kører vi bare med excellent ned af. Tre øvekast den her gang. Måske også fordi jeg sidder på en lidt anderledes måde, end jeg plejer, når jeg kaster bolde. Jeg plejer ikke at læne mig op på en bænk, når jeg laver kast. Og så er der. Var lige ved at sige nogenlunde styr på den. Nu lader jeg et med-kast. Og det er garanteret, at den der fanger den på, hvis jeg kender held. Nej, døgn. Det passer altså altid med, at du lige laver rigtig mange gode kast. Så laver du et skød kast, så fanger du på den. Så excellent. Let's go. Hold op, det var jeg godt nok ligeglad. Er vi noget der til, hvor vi skal bruge Golden Berries i stedet for? Det kan måske godt være. Jeg plejer at bruge 10 som værende min smertegrænse til, hvornår det er sikkert eller ikke sikkert mere. Så er vi på 10. Så tror jeg, at vi er ude i Golden Berries. For at vi lige øger chancen en anelse for at fange den her Eviltor. Eviltor 2. Kom så med en tredje. Kom så fugl. Fjollet fugl. Please. Jeg sætter stor pris på, at den angriber så meget, for det gør, at jeg ikke mister så meget tid nu, hvor jeg venter faktisk til, den angriber stort set hver gang. Så det er super nice. Aggressiv raid Pokémon, det sætter vi pris på. Jeg var lige ved at sige, det var enten ved at blive skodkastet med Golden Berry, jeg fik på. Hold da helt om. Gider den lige og blive bolden. Vi har ellers lavet masser af gode kast allerede. Angrib. Okay, vi kan også prøve at kaste i toppen. Så vi finder ud af at kaste højt. Bup. Ikke højt nok. Lidt højere end det. Vi ramte den i mindste, så vi spillede ikke bolden. Nå, okay. Og vi fik den på det. Hvis vi sætter der pris på, så var vi ikke i nogen som helst risiko. Så noget XL Candy. Ny Pokémon i Pokédexen. Eviltor. Den er altså nice. Jeg kan rigtig godt lide den. Rød og sort. Det er en god farvekombination. Så hvis I kender mig, så ved I jo, at jeg godt kan lide rød. Og rød og sort, det er altså bare lidt badass. Så lad os simpelthen ikke, vi kan finde en Eviltor mere. Jeg glemte i princippet, at der var remote raids nu. Så det er da det nemmeste i hele verden at finde et raid mere. Så det bliver ikke noget problem. Så kan jeg bare blive siddende og tage det samme. Fortsæt med nogle flere raids. Den her har Dark Pools. Skader lidt mere på min Rhyperior. Hvis den havde et flyveangreb, så ville det være not very effective, men den forsvinder da godt nok hurtigt, den her. Af for den. Og netop fordi den sikkert kører snarl, den her, så leder den lynhurtigt op til angrebene. Så det går galt det her, det går stærkt i hvert fald. Men nu er vi så også en større gruppe, så den forsvinder ret hurtigt, den her. Så en wild charge på sådan en Eviltor der. Vi kan ikke få en god Eviltor. Nu hvor ikke den er weather boosted, så må den gerne være lidt højere end bare lige 2150-60 stykker. Det ville være dejligt, ikke? Så ville det være 100%. Det står 60. Så please. Eviltor her. Til en tror jeg nu, hvor jeg remoter resten. Så nøjes jeg med at skærmoptage. Så måske så smider jeg noget skærmoptagelse ind. Måske 3 på en gang.
og giver den gas. Se hvad der sker. Og måske noget musik til eller sådan noget. I stedet for, at det er mig. Fordi jeg får ikke noget ud af, at jeg laver 3 optagelser mere, hvor jeg bare sidder på en bænk og ser sjov ud. Så jeg tænker, at du har I set mig. Og jeg ser lidt i Valtor. Blev den her god? Jeg glemte faktisk at holde øje med, hvad den blev i CP. Kom så, kom så. What? Den er under 21, den her. Virkelig, virkelig skrald. Nå, fair nok. Vi er på den en gang til. Så om vi kan lave noget godt alligevel. Kan jeg løbe en eksempel på den op i toppen? Det kunne være lækkert nok. Det tror jeg ikke, jeg gjorde det nu. Jeg skulle kaste lidt højere, end hvad jeg lige regnede med. Kom så. Altså helt op i toppen. Excellent. Nice. Lige på grænsen til at være en great. Jeg så den cirkel, det var lige stor nok. Men excellent, det var det i hvert fald. Så lad os lige se, om jeg kan gentage den. Det vil være lækker nok. Lidt mindre cirkel, tænker jeg. Dem kring. Kan jeg ramme den cirkel til gengæld? Det er ret en lille cirkel. Den er behagelig at kaste på. I modsætning til sådan noget som Lugia og Articuno og de der, der er mega tæt på. Den er lige lidt længere væk. Så du rent faktisk kan nå at få et sving på. Ikke du bare skal give slip på bolden og så lande den i ansigtet. Så kan jeg sige, at du begynder at blive sløv i min kast. Det var da vildt. Kan du ikke lige kaste over i Jesper? Det er omkring. Det var kun great, tror jeg. Det er en excellent. Er det en excellent i toppen igen? Kom så. Han skulle helt op i hjørnet, da jeg skulle lave excellent før. Yes, helt op i hjørnet. Bum. Excellent. Nice. Okay. Umiddelbart kan jeg kaste excellent i begge positioner nu. Jeg ved ikke, om jeg kan lige efter hinanden. Fordi jeg skal vende mig til kastet stadig lidt endnu. Men bevægelsen er lidt i orden. Så nu er den oppe i toppen. Det er fint. Den bevægelse har vi lige lavet. Helt oppe i toppen. Bum. Excellent. Og den der var endnu mere ren excellent. Det var lige i ansigtet med bolden. Så kunne jeg godt tænke mig at lave en excellent nede i bunden. For at se, om jeg kan finde ud af at lave overgangen her. Lige efter hinanden. Yes. Okay. Der er rimelig styr på den. På nummer 2. Evil 12. Har jeg sådan rimelig styr på det kast her. Så kom så. Angreb. Den her er knap så aggressiv som den anden. Der venter jeg lidt mere. Men det er selvfølgelig fordi, den flyver lidt frem og tilbage også. Så jeg kom ned med dig. Ja tak. Kan du finde ud af, om du skal være nede eller oppe? Nu er du sådan lidt i midten af det hele. Okay, så nu er den oppe. Så får du bare et højt kast. Boom. Excellent. Ja. 1. 2. Lige i bolden, tak. Åh. Har stadig ekstra bolde, det er fint. Yes. Åh nej. Skal det også begynde at regne nu? Det har lige været mega godt vejr for ikke så længe siden. Så passer det mig rigtig godt, at jeg skal til kun at skærmoptage. Når det begynder at regne. For så skal jeg ikke tænke på at have noget læs, så ikke I bliver våde derovre. Min nummer 2 telefon. Min kameratelefon. Så ja. Så det bliver skærmoptagelse. Efter den her. Excellent. Og det er helt fint. Så 1. Please, det skal til at regne. Kan du ikke blive bolden? Ja, den ser sådan lidt ond ud, så det ligner en, der kunne finde på med vilje ikke at blive bolden, fordi det er regnvejr. Det vil gerne have, at jeg bliver mere våd. Så. 2. Blive bolden. Evil 12 for søren da. Det lyder. Evil 12. Det lav der, det bliver ikke god, eller vi får løbe. Kom så. Og nu er der vand på skærmen. Det er lidt tricky at kaste over endnu. 1. 2. Kom så. Altså. Nu er vi på 10 bolde, så er vi på Goldenberry-territoriet. Se om den gider at blive. Bum. Og nu er det solskinsvejr. Kan den bestemme sig, vejret her? Om vi skal have solskinsvejr eller regnvejr? Eller skal vi snart til at kigge efter regnbuer? Yes, oppe i toppen. Bum. Excellent. Okay, det regner på mig, imens jeg får sol i ansigtet. Det er så lidt spøjst. Spøjst fornemmelse. Solen i øjnene og regndråber, der lander på mig. Det var sjovt. Ja. Hvor er regnbuen henne? Ja. I fortsætter man jo ikke, nu kan jeg ikke se min skærm, fordi jeg får så meget lys i ansigtet. Hold da helt op, mand. Okay, jeg kan næsten ikke se, hvad jeg foretager mig. Det er godt, jeg har lært bevægelsen nu. Stop, sol, for sådan der.
da helt om. Heller det er selvfølgelig en masse regnevejr, men hold nu helt op. Der fik jeg den. Og så kan jeg da få lov til at se min skærm og lave lidt skærmoptagelser til de næste i Vedtrolls. Så ja, den var virkelig skrald. Jeg håber, jeg får nogle bedre på skærmoptagelserne, og så må vi lige se, om jeg laver en afslutning på videoen, eller hvad vi gør. Jeg laver bare en afslutning direkte, fordi som jeg skrev i bunden af skærmen lige før, så er videoens længde faktisk ganske passende her omkring de 20 minutter. Så hvis I synes, det var fedt med nogle opdateringer og en Yveltal raid aften. Jeg fik faktisk sagt Yveltal på highlightet, men sådan er det jo. Det kan ske. Men stik videoen her et like, hvis I synes, at det var super fedt. Og så vil jeg også sætte rigtig stor pris på, hvis I har lyst til at komme forbi min livestream, twitch.tv/GoJesper, her onsdag og fredag. Så vi ses på livestream, så ses vi bare i næste video. Hej med jer. Jeg skal så meget føre et ulti instant i midt. Jeg er så sikker på, at der står en med en operator og kigger midt. Så den får lige en. Det er et ulti lige med det samme. Ja. Lige præcis. Jeg tænkte godt, der kommer en midt. Der kommer faktisk to midt. Åh, sikke en runde, mand. Damn.